Der er tale om skjult reklame, hvis en influent modtager en gave eller produkt fra en virksomhed og ikke oplyser dette. For at en reklame er markeret korrekt efter loven, skal der tydeligt stå enten reklame, sponsoreret eller betalt og sponsoreret i samarbejde med annonce osv. Det er illustreret i markedsføringslovens paragraf 6, stykke 4. Super. Sponsoreret og betalt af dem. I dag der er videoen betalt og sponsoreret af